Yeah, MC Skov har det tilbage med en lyrisk lavkage featuring DJ Samuel. Check det. Jeg sparker 16 Yankee bar direkte på dit kindben. Tænder derefter et rør med min flintsten og puster røgen ud i det uendelige, som i det uigenkendelige stopur. Jeg trykker på optur, rimet i papiret har netop genopstået. Frisk tomat på dåse, bliver blodet genopflået. Morgenmaden serveres, min søn han skal leveres i BH med fart på, da han spørger til vores radio. Er det hiphop? Rap okay. En klump i halsen falder, sammensmeltet kærlighed i hans blot 3-årige alder. Og jeg kan mærke blikken kalder, voksen og ansvarlig til at gøre historien forklarlig. Uden om det gamle testamente ville være brandfarlig. Ild, vand, luft og jord er 4 ord. De 4 rigtige elementer ligger i hjertets center. Hans spæde stemme maler billedet allerbedst, imens han danser rundt om pladen og synes det er alt for fresh.